Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyge Skanderborg. I dag så skal vi strikke, og vi skal prøve at strikke bobler, popcorn, dutter, vorter. Mange sjove navne. På engelsk kaldes de for bubbles. Og det er simpelthen de her fine, der popper ud af strikketøjet. Og her har vi lavet en fin cardigan, hvor de sådan kommer ned af ærmet og giver en rigtig sjov effekt. De pryder strikken rigtig meget, også i bærestykker, og giver altså en rigtig fin tredimensionel effekt. Nu skal jeg vise jer, hvordan man gør. I det her tilfælde popper de ud af et glat strikket stykke, og først så skal jeg strikke hen til, hvor jeg placerer min boble. Så de bliver strikket ind fra retsiden af. Og nu har jeg så her, hvor jeg skal have min boble. Og så tager jeg den maske, hvor boblen skal være i her. Og der skal jeg så strikke 5 masker op, ved at jeg strikker ret. Og så strikker jeg en drejet ret. Og en ret. Og en drejet ret. Og en ret. Indtil jeg simpelthen har 5 masker på min højre pind. 1, 2, 3, 4, 5. Så skal jeg strikke dem tilbage. Og jeg kunne vende mit strikketøj og strikke vrang, men nu er jeg jo vild med at strikke baglæns, så jeg flytter masken over og strikker den ret. Flytter masken over, strikker den ret og sætter den nye maske op på venstre pind. Kunne altså også være vrang tilbage, hvis man hellere har lyst til det. Så alle 5 masker bliver strikket ret her tilbage fra retsiden. Så har jeg stadigvæk de 5 masker, så strikker jeg dem ret. Sådan. Og så tager vi lige en tur mere tilbage. Ret, og sætter masken op på pinden. Det er altså, når jeg strikker baglæns, jeg bruger denne her metode. Sådan der. Så har vi strikket vores 5 masker 4 gange. Og nu er vi så klar til at få de her masker lukket af. Og jeg tager simpelthen nummer 2 maske og løfter hen over nummer 1. Den tredje. Og på den måde lukker jeg alle maskerne af her. Sådan. Og så stikker jeg venstre pind ind sådan her. Og så er jeg klar til at strikke hen til min næste placering. Så er jeg klar til at lave min næste boble her, og igen, så skal jeg tage 5 masker ud i denne her maske. Jeg strikker en ret, men jeg lader masken blive på venstre pind. Strikker den drejet ret, almindelig ret, drejet ret og almindelig ret. Så jeg nu har 5 nye masker ud af den ene maske. Nu viser jeg, hvor jeg strikker vrang. Begge måder giver det samme resultat, det er bare, hvad man bedst kan lide. Så her strikker jeg vrang tilbage. Hen over de 5 masker, vender og ret. Og det ser her umiddelbart meget nemt ud, men hvis man sidder med en stor trøje, kan det være lidt bøvlet at skal sidde og vende frem og tilbage. Og derved var den første metode måske lidt nemmere, når man har et stort arbejde, man sidder med. Og her den sidste pind vrang tilbage. Sådan der. Så har vi igen 4 pinde hen over de 5 masker, og vi lukker af på samme måde. Anden maske over første maske, tredje over første, fjerde over første og femte over første. Og sætter den første maske over på højre pind og strikker tilbage. Så pinden er strikket færdig. Og så skal vi have strikket den vrange pind henover, så vores bobler kommer til at poppe godt ud. Så simpelthen vrang over alle masker. Og nu kommer jeg til boblen her. Der er ikke noget anderledes ved
selve masken. Det er jo en almindelig maske, der sidder heroppe, men jeg har selvfølgelig lidt, der fylder hernede, og sørger for at stramme godt til, også på den næste maske, så ikke der bliver et lille hul imellem boblen og det glatstrikkede. Der har vi den næste boble. Vrang, og jeg sørger for at holde godt til her med den første vrangmaske efter boblen. Sådan der. Og så fik vi strikket nogle fine poppede bobler, som kommer rigtig godt ud af strikketøjet. Sjov effekt og kan bruges rigtig mange steder, om det er ind i snoninger eller her på glat stykker. Så rigtig sjov måde at strikke fine bobler.